Jeg sidder og venter på en reaktion. Skal du på skiferie og ud og køre i bjergene, hvor der er sne og der er glat, så skal du ikke have sådan en her. Fordi at der er altså ikke, der er ikke fjolstræk. Der er bagstræk. Og det er der en grund til. Det er jo BMW. Så. Er en BMW iX3, og BMW iX3'eren er BMW's nummer 2 elbil. Og derfor er den lidt interessant at se på, hvad den så kan, hvis den ikke kan finde ud af at være en offroader, som den ellers så fint lige antyder her på den måde, jeg har parkeret den på. Men hvad kan den så? Altså, det må vi lige finde ud af. Så det ser vi nærmere på i dag. Ja, undskyld, jeg gør det her så meget, det er pissekoldt. Super. Hvis man kender en BMW X3, så kan man godt se, at der er lavet lidt op på bilen. Men bilen her, som er en iX3, den er faktisk baseret på en X3'er. Det betyder, at de har taget motoren og gearkassen ud af bilen, og så prøver nogle batterier og en elmotor ind. Sådan en rimelig standard opskrift på at lave en elbil, hvis man har en benzinplatform. Men udover det, så har jeg lige lavet et par enkelte detaljer rundt omkring på bilen. Og det skal vi lige se lidt nærmere på, fordi at der er ikke længere sådan en stor griller foran. Nu er der kommet sådan noget blot ned på siden og sådan lidt underlige ting. Så måske lige se her, hvad der sker. De detaljer, som er ændret rundt omkring på bilen, det er de her blå, som man kan se her. Og det er den her sådan blåmetallisk, og de er forskellige steder. Der er den her på logoet, og her er lidt fake grill her. Men så videre rundt på bilen, jamen så er det sådan nogle steder, som herinde i hjulene i midten, der er lidt blåt der. Som selvfølgelig er dynamiske, fordi det er en elbil. Og så er der et logo her, det Hilo, som jeg ved, når jeg købte en elektrisk BMW. Så der hernede er der lige lidt også der. Lidt blå farve. Videre med rundt bagpå, der bliver det rigtig vildt. Nu bliver det vildt. Fordi der har de simpelthen valgt, i stedet for udstødninger, eller en diffuser, eller hvad man nu må lave hernede, så har vi simpelthen valgt at give dem sådan nogle store blå paneler hernede under. Ja, så. Det kan man så vælge, om man synes om eller ej. Så er der selvfølgelig dit fine iX-logo her på siden. Ja, der er også flere af de her detaljer inde i bilen, men det gennemgår vi om lidt, tror jeg. Fuck, hvor er det koldt. Jeg kan næsten ikke tænke, når det er så koldt jo. Hvad fanden er det farven hed? Safir hvad? Hvad fanden er det hed? Kashmir. En lort, den navn til en farve. Nå. Hvis man har undret sig over farven på den her BMW her, iX3, så er det de kalder Kashmir Silver. Det er sådan lidt en sandfarve. Lidt Dubai guld. Lille smule. Så kan man være til det eller ej. Det er den launchfarven på bilen, er rimelig sikker på. Ved du det? Nej, jeg ved det ikke. Men hopper vi ind i BMW iX3'eren her. Ui. Så vil jeg også lægge mærke til, at der er lavet en lille smule om herinde, og det er primært med de her blå detaljer igen. Og en startknap her, som også er lavet i blå, og så selvfølgelig logo her. Og herinde i displayet er der også lavet sådan lidt blåt. Men altså ligner det rigtig meget en gammel BMW 5-serie herinde, hvor der er flere ting, der går igen, sådan som den her controller hernede, rullehjulet her, som der er mange, der kender, som har kørt BMW, og så det her, hvor man styrer sig klima og så videre. Så hvis man er BMW-kending, jamen så føler man sig rimelig hjemme her i bilen. Her i midterkonsollen, der er også lavet lidt om. Der er lavet det her rum her med den her håbløse åbning, som er meget stram, hvor man lige kan lægge sin telefon ud og oplade og så videre. To kopholder, det fungerer godt. Og så står lige her under BMW iX3. For lige at blive reminded igen, hvad er det for en bil, jeg har købt. Og for at det ikke skal være nok, jamen så derovre i dørene, så er der satme også BMW X. Men man kan ikke engang se det, når man lukker døren. Så det er simpelthen bare, for at man lige åbner døren, man lige bliver reminded. Okay, hvilken bil har jeg købt her? Meget detaljeorienteret. Og generelt, bare god BMW-kvalitet. Det skulle skrue godt sammen. Der er sgu ikke så meget der. Lidt sjovt med sådan noget konjunktur heroppe i det her plastikpanel. Der skal lige sådan noget træ her. Hopper vi her om bagved i BMW iX3'eren, så foretager det her lækre mokkafarvet ned herom. Det ser sgu ret godt ud, og nu har jeg sat sædet foran til min egen indstilling, og jeg er 1,85. Og der er sgu okay plads, altså god benplads. God headspace, der er også panorama her i den her. Det er selvfølgelig ekstra udstyr, men det er sgu egentlig meget lækkert. USB-C. Lækre ting. Der er vel også en kopholder her eller andet. Sådan der.
her om bagved, der roder vi som altid, fordi der ligger alle vores gear. Men som I kan se, så er der faktisk ret god plads, og gulvet er heller ikke blevet hævet her om bagved, er blevet ødelagt af batterier, og der er stadig plads hernede under til kabler, så det er godkendt. Og man kan stadig sænke sæderne, som man altid har kunnet i en BMW her om bagved. Det spiller. Voila. Og så skal vi huske at sige tak til Green Garage, hvor at BMW iX3'eren her er lånt af, og den kan man finde inde på klimabiler.dk selvfølgelig, hvor at den her og selvfølgelig mange andre elbiler og hybridbiler er til salg. Og bilen her, som den står i dag, koster 575.000. Ja, normalt så starter de her fra 505.000, mener jeg, på BMW's hjemmeside, men den her er altså også fully spec'd, altså der er super meget udstyr i den, så ja. Nu skal I se, når spændt den her. To gange, fordi det er en BMW, jo. Hvis man så lige tager den her klap op. Det der kommer her, det er det største eksempel på nogen, der har taget en tidligere benzinbil og så fjernet motoren, ud med gearkassen, drivlinje, alting, og så bare lagt en elmotor i og nogle batterier. Fordi under her, der vil normalt være en benzinmotor eller en dieselmotor. Men her, der er et hul. Og normalt så vil man jo bygge et frunk hernede, altså et lille rum, hvor man kan lægge nogle kabler, eller man kan lægge en taske eller andet. Men BMW har simpelthen bare lige valgt at udvikle sådan et, det er nok det største engine cover, jeg nogensinde har set. Og så bare lige lagt det henover, bare lige for at skjule, at I skal altså ikke hernede og pille. Så det er lidt spøjslaget, men det får man også med. Men nu kommer et helt spændende spørgsmål, det er, hvordan BMW iX3'eren her sammenlignes med dens konkurrenter, som faktisk er elbilsplatform. Altså e-tronen fra Audi og en EQC'er, så nu hopper vi ud og kører. Kom. Så er vi klar. Det er simpelthen lyden af BMW's nye elektriske bil, det her. Eller nyere. Det er ikke engang den nyeste. Noget af det første, man lægger mærke til her i BMW iX3'eren her, det er den her lyd her, som kommer fra bilen af. Og det er jo rimelig kendt, at hey, elbiler de skal have den her lyd, når de kører under 30 km i timen. Der er den her lyd, som bilen skal sige. Men det, der er lidt specielt her ved BMW iX3'eren her, det er, at lyden den er designet af ingen andre end Hans Zimmer. Jeg er faktisk rimelig stor Hans Zimmer-fan. Og det må betyde, at det må være den bedst lydende elbil. Så det skal vi lige prøve at høre en gang. Prøv at høre med her. Lagt energi i lydbilledet her, og det er da meget sjovt, hvis man endelig skal lave et eller andet. Og der er klart mere lyd, når man sætter den i sport, i forhold til at man bare har den i komfort. Det er selvfølgelig også værd at nævne, så man kan godt skrue ned for det, hvis man har den i komfort. Noget helt andet i den her BMW er, det er, at kvaliteten her indvendig, det er top notch. Det er altså bare gode materialer, der er ikke noget, der knirker, der er ikke noget, der er, som man ikke forventer. Der er sgu lækker materialer over det hele. Good job, det er lækkert. Spiller altså. Nu kommer spæksene. Jeg ved, I har ventet på dem. Og det starter ved bilens, selvfølgelig det er en BMW, så man starter selvfølgelig ved kræfterne på bilen. Og det er 286 heste fra en motor om bagved. Og derfor er bilen jo bagstrukket, som jeg nævnte tidligere. Og de her kræfter, de kommer fra et 80 kWh batteri, siger BMW, og det er så kun 74 kWh af det her batteri, der er effektiv, altså som er brugbar. Og Det giver simpelthen bilen her en 0-100 tid på 6 sekunder og en range på 453 km i en WLTP, sådan en måling der. Ja, nu siger den så her, i dag havde den 100%, og det er vinter, det er koldt, og det er 1 grad og bla bla bla. Der sagde den 300 km kunne den køre, og det passer nok meget godt på en opladning. Den kan nok køre lidt mere om sommeren. Og så kommer den største punkt, eller nok det mest tydelige punkt at mærke, det er bilens vægt her i spec-sheetet. En normal X3'er, den vejer omkring de her 1800 kilo, og hvad hedder det, i den her iX3'er, fordi der kommer batterier og så videre, så er vi altså oppe på 2260 kilo. Og ja, det er til at mærke. Fordi den her bil her, når man ligger her på landvejen og suser lidt rundt, så har man det jeg vil kalde begrænset connection med vejen, fordi man kan ikke rigtig mærke, hvad der sker. Udover
man lige kaster lidt kamera gear om bagved, men ellers så kan man ikke rigtig mærke sådan, hvordan bilen egentlig er på vejen. Den er sådan lidt, det er lidt følelsesløst, for at sige det lige. Men bilen har simpelthen så mange kræfter, at den sagtens kan føles super hurtigt, men så når man kommer til en kurve, så kan man godt mærke, ja okay, der er godt nok mange kilo, man lige skal rykke rundt med her en gang. Så det skal man lige være klar på. Der er altså Hans Zimmer, der har været på overarbejde der. Jeg tror stadig, at Porsche Taycan vinder lydtesten i elbilen. Nu er vi den eneste, der sikkert har den, men de vinder den bedste el-lyd. Men sammenligner man den her bil her med dens andre konkurrenter, som er e-tronen og måske en EQA eller en EQC, så er bilen her nok lidt mere sportig anlagt, trods alt. Og man kender jo BMW. Når de laver en sportsknap, så er der ikke noget sådan stille og roligt eller noget. Det er 100% sport, kan man godt regne med. Så når man trykker på sport, så er det bare... Med iX3'eren her, der har BMW faktisk slået meget godt af sted med at lave en elbil på en fossilbilsplatform. Og det ved jeg ikke, man kan sige, men det har vi sagt nu, og det synes jeg giver meget god mening at sige. Men det har de simpelthen, fordi bilen her, den er meget komfortabel, og den har også en lille smule sporty elementer her med en sportsknap og følelse sådan også lidt hurtig på vejen. Ikke sådan rigtig M-sportagtig på nogen måde, men den har en lille smule af det. Og den er klart lidt mere sporty end dens rivaler, sådan e-tron og EQC'en. Og derfor glæder jeg mig lidt til at se deres næste projekt her med den her... Ja, nu ved jeg ikke, om jeg kan huske navnet på den, men var det ikke iXM60i, tror jeg. Her nede i midterkonsollen her i BMW iX3'eren, der er der sådan en, selvfølgelig en gearvælger. Og den gearvælger kan man slå i det her mode over til venstre, hvor der står B. Og så er der også noget regenerativ bremsning på bilen, sådan rimelig voldsomt, hvor man simpelthen kan køre bare med én fod. Så man ikke behøver at bruge bremsen sådan særlig meget, fordi at den simpelthen bremser så hårdt på det, og så kan man bremse helt op til 0 og også accelerere igen fra det, hvis man har slået adaptiv cruise control til. BMW iX, hvad fanden hedder den? iX3, ja. Skal den være stået og spille smart? Ja.